Hej og velkommen herinde på Wicked Mantis. Husk at like og følge mig, så I kan blive del af Wicked Mantis Crew. Ja, så vender jeg tilbage til Pokemon Go, der hedder Calling Legenden. Og det bliver så fedt at vende tilbage til efter næsten et år. Jeg kan huske, at jeg lavede den der lille vende tilbage video hjemme i min svigermor og svigerfar, nuværende i den her video. Og det bliver fedt, fordi jeg skal vende tilbage, og jeg tænkte, hvorfor ikke vende tilbage til Pokemon Go? Og ja, der er også en anden ting. Jeg har lavet en præsentationsvideo til en konfirmand, der hedder Christoffer. Og hvis du ser den her video, så ved du faktisk, hvem jeg snakker om. Ja, det er dig. Og ja, jeg skal i gang her, og jeg bor i Kolding. Ingen hemmelighed, hvis du kender Kolding. Det ved man ikke. så kender du måske det her sted, for det er tæt nede ved byen. Der bor jeg tæt. Lille spoiler. Og ja, jeg ved faktisk ikke, hvor jeg skal gå hen, men jeg synes ikke, vi skal til at spille tiden med, at jeg skal ud og starte op med Pokemon Go og sådan lidt af hver. Så lad os gøre det. Så er jeg henne, og jeg er i gang. Det regner lidt, som de siger, og det bliver rigtig, rigtig hyggeligt at vende tilbage til Pokemon Go igen. Og det er sæson 4. Som jeg sagde, tror jeg faktisk. Og jeg har valgt, at næste sæson skal hedde Calling Legenden. Fordi jeg prøver at ville fange legendariske Pokémon. Og måske også fange de tidligere Pokémoner på generation 1. Hvis jeg kan det i den her video. Så lad os se. Så er jeg henne, og det bliver rigtig fedt. Der er allerede kommet en Pokémon. Skal vi ikke starte ud med det? Bare for lige at varme lidt op her. Og jeg fik en nice, og jeg har min Mystic Team blues på, og min Pokeball cap på, så det bliver rigtig fedt. Vi skal lave nogle opgaver, og jeg har valgt, at min titel i fjerde sæson skal hedde Pokemon Go Calling Legenden. Og det er fjerde sæson, og ja, hvor jeg kommer til at skal fange legendariske Pokémoner, og måske også gå for de tidligere Pokémoner som generation 1, og få Kangaskhan og nogle af de andre Pokémoner, som jeg kunne få tidligere. For eksempel, jeg kan ikke huske, hvorfor jeg mangler, men jeg vil udfylde hele min Pokédex i den første generation, som det vigtigste prioritet. Og jeg går lige forbi sådan en her, det skal jeg ikke. Vi fik nogle gode ting her. Og første day streak, fordi jeg har ikke spillet Pokémon i rigtig, rigtig lang tid. Og jeg tænkte, vi skal gå en tur, hvor jeg faktisk også har lavet Vital Logs, hvor jeg har lavet det med Digimon-uret. Så den rute går vi, så det synes jeg, vi skulle gøre. Så jeg kommer over en vej. Jeg tager lige nogle af de her, og jeg ved ikke, om jeg får brug for dem, men vi skal lave nogle daglige missioner, hvis vi kan det. Vandfestival, fang 25 vandtyper Pokémoner, og fang 5 Pokémoner, og trade med 1 Pokémon. Det kan jeg godt, jeg kan godt fange 5, det tror jeg ikke, det er så svært. Det gør vi lige, så vi kan lave nogle af de opgaver. Jeg tror ikke, det er en græs Pokémon, er det ikke det, hvis jeg husker rigtigt? Jo, det er en insekt Pokémon. Og så tager vi lige den, jeg tror også, den tæller. Godt. Så går vi lidt her. Det er længe siden, jeg har spillet Pokémon Go. Men jeg tænkte, nu vil jeg vende tilbage og få rørt mig lidt. Og lidt forskellige. Så det kan godt blive hyggeligt. Kan du lige række right, den derovre? Det er godt. Jeg har lavet en opgave her. Jeg ved faktisk ikke, hvad for en opgave. En af de speciale opgaver. Fang. Vi skal godt save, tror jeg også, det var. Og hvad var det? Nå, vi skal fodre der. Vi fodrer lige min slowpoke. Jeg tror der også, der er en opgave for, at du kan udvikle den eller sådan noget. Det er derfor, jeg har valgt den. Så. Jeg skal se. Og du også lige en pineapple. Så.
Yes. Godt. Og vi har en græs-pokémon, også en bok-pokémon. Jeg tror, de spørger lidt mere, når det regner sådan, fordi de er ligesom orme og insekter og alt det der, de dukker faktisk mere op, når det sådan regner. Jeg er ikke helt arkeolog med insekter det. Men jeg ved i hvert fald, orme, de graver sig op af hullet. Oh, der er noget deroppe. Der er sådan en gylden derhen, vi kan lige snuppe. Så kigger jeg lige, hvad vi skal i dag. Vi kan godt trade. Skal trade en Pokémon her, som jeg tror ikke, jeg kommer til at bruge. Det gør vi bare lidt hurtigt. Det kan være, den er på 99. Men jeg transfer. Nej. Transfer. Det er en fejl. Jeg skal ikke transfer, jeg skal trade. Og jeg har ikke nogen ved mig, der. Jeg kan trade med. Ej, hvordan gør man? Kan man da ikke gå udenfra? Kan man? Nej. Så skal jeg have min tablet. Nej, det kan jeg heller ikke, for det er ikke den samme konto. Det er den samme konto. Det er ikke... Bare kan jeg ikke huske, jeg har haft før. Men der er spawnet rigtig mange Pokémon her på tiden. Yes. Så fik jeg opklaret en af mine missioner også. Yes. Det var for en. Jeg skal også huske at give den med. Det kan være en af missionerne af de andre. Sådan. Så kan vi lige den. Der er lang vej. Jeg skal lige se, om vi har... Scan. Ej, den der, det gider jeg simpelthen ikke. Jeg gider ikke det der scannepjat der. Fang 7 Pokémon i træk. Og transfer 7 hold op. Det tror jeg godt, vi kan lade sig gøre. Nej, ikke Giovanni. Jeg ved det, Giovanni, og jeg er ikke klar til at møde mod Giovanni, for jeg... Det ved jeg. Jeg er ikke klar. Jeg er i hvert fald ikke klar til at møde Giovanni lige nu. Så. Ej. Okay. Så. Men. Sådan. Så kan vi lige ordne det. Vi fanger lige så mange, som vi kan. Sådan. Men jeg har ikke nogen, jeg kan trade med. Det tror jeg ikke. Man skal have en kammerat, man er tæt på, tror jeg. Før man kan gøre det. Så jeg kan ikke ordne. Eller transfer. Nej, det er transfer, eller hvad? Nej, jeg kan ikke trade en Pokémon. Så den bliver jeg nødt til lige at fjerne. Det er ikke så godt. Så. Men jeg kan i hvert fald fange 7 Pokémon i... fang 7 Pokémon i 7 dage i stræk og transfer eller overfør Pokémoner. Det kan jeg godt. Sådan. Yes. Så jeg tror godt, jeg kan transfer, så vi kan lige... hvordan var det nu, man gjorde? Jeg har glemt det. Det var der. Og så tager vi bare de nærmeste. Jeg ved ikke helt, hvem jeg skal gøre det så meget med, fordi jeg... måske Cutiefly, for der er en eller anden noget med Cutiefly. Eller den der kombi. Cutiefly måske heller ikke. Spritzer måske heller ikke. Så dem transfer vi. Så har jeg også lavet en mission her. Yes. Der. World of Wonders har jeg opklaret. Og spænd 10 Pokestops. Puha. Det skal jeg lige have ordnet her. Så vi skal lige whoopsie. Og kan jeg vide, om jeg får en splinter ny Pokémon i den her video. Det er ikke sikkert. Ja, chancen er meget lille. Men det kan være, for der kommer nogle nye Pokémoner, som
jeg ikke rigtig har fulgt med i og set, hvad der er kommet. Så det kan være, at vi transfer lige nogle lidt flere Pokémon'er. Ja. Som jeg måske ikke rigtig kommer til at bruge. Og jeg ved, jeg kommer ikke kunne klare Giovanni i lang tid. Det kan godt være, jeg kan. Jeg har bare ikke været inde og se, hvad for nogle Pokémon og Giovannis svaghed har. Så det er lidt noget lort, for at sige det rent ud. Men nu skal vi over til gym herovre, så lad mig springe over i det. Ja, men så er vi her. Og men skal vi lige give de her en lille guffert her. Jeg tror, vi gør det lidt godt her for de andre her. Så var det tilbage, har ikke? Eller hvad? Ja, sådan. Og hold op, du ser så sej ud. Sådan. Og kan vide, om jeg kan komme ind? Vi tager lige... Er du seriøs? Nå, og det kan jo bare være, det er på grund af... Jamen, så tager vi Slack King. Sådan. Sådan, og så går vi herop og lige scanner den scan. Åh nej, jeg er ikke så vild med det der scanneri, fordi hvis jeg scanner med min dobbelttelefon bagfra, så fryser mit billede forfra, så det lader jeg lige være med. Og der er ikke noget, jeg skal her. Nej, der er ikke rigtig noget. Jeg kunne fortsætte. Hov, vi fik også en gym badge earned. Defend Team Gym on Tag Rival 1 to upgrade you. Det kan vi share. Ej, det behøver jeg ikke. Nå, men jeg saver lige imagen, så... Og lyd af det her. Så har vi gjort det. Og jeg tror, det var en eller anden gym battle. Men der er noget heroppe. Der er noget her. Ja, nu forsvandt du så. Jeg ved ikke, om vi skal gå tilbage og tage... Hvad er det herovre? Det ligner, at... Nej, der er ikke rigtig noget derovre. Ja, jeg ved faktisk ikke, hvad vi skal fortsætte, eller... vi kan godt fortsætte. Det er jo en hyggelig sti, så lad os fortsætte. Jeg glemte faktisk også en ting. Vi har lige claimet et reward her. En timeless travel. Og hvad får vi der? 500 starter også, og 1000 XP, og starter counter. Ja, vi får en Pikachu, jeg kan huske. I den første sæson af Pokémon Go Calling. Jeg var overrasket at få en Pikachu. Og jeg tror, det var en pige Pikachu, for den havde sådan en hjertehale, tror jeg det var. Hvad fanden? Det var en enkelt, jeg ikke vidste, der var ude af knæene. Jeg ser, hvad det er. Jeg ved ikke, om det er level 2 eller 5. Hvad? En Pikachu! Wow! 200! Eller 217! Woo! Så er man glad. Sådan du. Yes. Og jeg har også min, hvad hedder den? Hvad hedder den nu? Den der XP, eller IV, så jeg kan se, om den er stærk. Men det tror jeg, jeg lader være med, indtil jeg kommer hjem og lige får ordnet de ting. Så jeg lader lige den Pikachu være, og sådan nogle ting. Og ja, Gavan, eller hvad hedder den? Han vil lige snakke til mig lidt. Look like you found a rarity of Pokemon Wicked Mantis. Do you feel the call to adventure with any of them? Ja, det vil jeg da gerne. Spend time with your body is a great way to strengthen your bond. Yes. No. Ja. Så kan fange Pokémon på 7 forskellige dage. Det er ligesom den anden. Og fange 7 og spin 10 Pokestops. Det tror jeg godt, vi kan opnå i dag. Og vi har sgu også noget her. Der. Jeg skulle overse. En lille pop. Ej, det skulle jeg have ventet, den blev lidt mindre, men det gør jeg ikke så meget. Så fang vi lige lille pop.
Det var vandpokémon, jeg skulle fange, ikke? Så det her bliver måske lidt nemt at fange, for jeg tror lige, det var det en af mine missioner, at skulle fange 7 vandpokémoner. Eller 28 pokémon, men nu har jeg fanget en del. Ja, jeg ved ikke, om jeg skal fange de her. Lige en fejl her. De er dukket meget op, det her, og de her, jeg kan ikke huske deres navn, for de er alt for nye for mig. Men Skærtel, eller sådan noget hedder den, ikke? Skærtel. Sevattel hedder den. Og den har en udvikling. Så jeg ved ikke, om jeg skal tage den. Jeg ved i hvert fald, jeg mangler i hvert fald snart plads til Pokémonerne. Fordi at jeg har ikke så meget lær tilbage. Fordi jeg gemmer på min mest sjældne Pokémoner. Men de kan godt bruges, tror jeg. Er der noget her? Om 48 minutter. Det synes jeg måske er lidt for lang tid at vente på. Så jeg tror bare, vi går videre til den næste Pokestop eller over her. Så der vender jeg tilbage til jer. Så er vi her igen. Og vi kan se, der er rigtig mange Pokémoner lige her. Og som I kan se, så kan vi også lige smide nogle venner her. Vi har jo Tingelan i Jense 64. Jeg giver lige, og vi har Uns 3267, og vi har Reverse Engineer, eller sådan noget, og vi har Renault Tolak, tror jeg sådan, det siges, og vi har Jeksen 100, og vi har Eventyrfeen, så det giver jeg lige til jer. Og du vil ikke have mere. Nå, men skal vi lige... Jeg kan ikke komme med ind, så desværre, der er fuldt booket helt op. Men så har jeg lige hjulpet jer. Nå, der er en del... nu igen. Det er fandt gym. Nå, men gemmer vi, lader blive billedet her, så. Og der er nogle Pokémon her, som jeg ikke har så mange af. Jeg skal lige give nogle frugt, fordi jeg ved i hvert fald, at der er nogle opgaver, jeg lige skal give nogle bær. Og der er sådan en slemt hold. Jeg skulle have taget nogle handsker, mand. Og det her, det er vist fra Sword and Shield på Pokémon. Jeg tænkte nok, at det var en opgave, jeg skulle lave her. Og jeg skal lige se, hvor er det henne. Fordi jeg tror også, jeg så, der er to her. Claim Reward her og der. Og jeg lige 500 starter også der. Det er for nice. Så velkommen tilbage, William Mantis. Mens du var ude, har jeg fanget en op... Eller... Har jeg været taget op til observationsrapport fra den lokale træner, eller sådan noget. Og så nogle forskellige ting. Men det, hvis man ikke rigtig kan læse det... Jeg kan godt læse det på engelsk, men jeg kan ikke sådan... Helt 100... Tech 80, når vi... Of your Pokémoner. Der er også noget andet her. Nej, det er der ikke. Hvor er du? Hvor er det? Har jeg gjort for alt for hårdt, så jeg ikke selv kunne se det. Der var et eller andet mere, vi lige skulle have ordnet. Eller jeg skulle... den forsvandt. Og der er skiblum. Det er længe siden, jeg har fanget sådan en her. Det er i hvert fald, fordi jeg kan ikke huske helt præcis, hvor langt man skal kaste for så for at få fat på den. Jeg tror ikke, der kommer nogen splinter nye Pokémon, og det har været ellers en fantastisk video for at vende tilbage. En splinter ny Pokémon! Yeah! Der er noget af den lignende, jeg gør dengang. Oh my god. En Aerodactyl. Oh my god. Hvad sker der? Kom så. 1, 2, 3. Yes, Aerodactyl!
en splinter ny Pokémon. Wow! Nej, den er ikke engang særlig høj. Nej. Ej, hvor dårlig. Nej. Og vi er på en fodboldbane på en flot sti. Så ja. Ellers så, ja, vi skal måske have udviklet den også, sådan en her. Så jeg tror, vi lige skal arbejde lidt på de her, der ikke ved, hvad hedder. Stenkrabben. Drabble. Jeg ved ikke, om jeg har en drabble. Jo, jeg har en masse drabble, for jeg er jo lige fanget fra før, men jeg ved ikke, om jeg har udvikling. Men jeg kunne se, at det har jeg ikke. Jeg har ikke udvikling. Så det bliver sjovt at få den udviklet. Og når man snakker om solen, så kan jeg udvikle den, men skal jeg ikke bare vente til at se, om hvad for en, der er den bedste drabble, jeg har. Så kan vi lave en fed video af det, når jeg kommer tilbage. Og ja, jeg har lavet en fantastisk præsentationsvideo til Christoffer, som jeg ikke har fandt, når jeg faktisk går rundt nu. Lige nu, og skal til at klippe video. Jeg skal hjem, og så skal jeg lave noget af det her til ham, og så skal jeg fortælle ham en lille smuk kig, hvad han kan forvente. Han kan forvente, der kommer Pokémon Go på min YouTube-kanal igen, og han kan forvente, der kommer en ny Power Rangers nummer 2. Men film. Er det ikke en film? Det er nærmest en afsnit, en episode. Og jeg viser dig lidt, Christoffer, hvis du er derude, at, eller også jer andre selvfølgelig, at hvad jeg skal i gang med. Så lad mig slutte af. Der er det der. Der er en med sådan en. Så. Yes. Jeg tror også, det var en af opgaverne. Vi kan udvikle den. Skal vi gøre det, eller vente? Nej, vi venter. Og så var der også, jeg skal fra. Yes. Og her. Og vi tager lige nogle par kombier. Det var så ikke en kombi. Men den tager vi lige. Jeg ved ikke, om jeg har egentlig har plads til alle de her Pokémon, jeg samler ind til nu. Jeg tror også, det her bliver den sidste runde, så tager jeg hjem og afslutter med at lige undersøge, hvad for en Pokémon jeg har. Og hvad for en, der er stærke, så jeg kan lige få dem væk. Og der har vi en normal kombi. Jeg ved ikke, om den med det der trekant er en dreng eller pige, men der er et eller andet noget med, at det er en dreng eller pige. Jeg tror, det er en dreng, det der. Og den med det røde mærke er en pige. Det kan være. Så vi skal i hvert fald have nogle. Jeg kan heller ikke huske, om jeg har udvikling af Snuggle. Er det ikke Snuggle, den hedder? Den virker ret snuset. Make 5 Grey Throws. Okay, det skulle jeg lige have været opmærksom på. Så skal jeg lave nogle par stykker af Grey Throws her. Lige nu er der lige de her, som jeg ikke rigtig har behov for lige, jeg ved det. Så vi skal lige lave nogle Grey Throws. Yeah, det gjorde det. 2 tilbage, så har jeg lavet den opgave. Nice. Så. Godt. Og så tager vi lige dig. Og woo. Yeah. En tilbage. Og jeg glæder mig til det, for jeg ved, der kommer en splinter ny Pokémon, når jeg skal udvikle. Så det bliver ligesom i de gode gamle dage i min tidligere Pokémon-afsnit. Så den må vi ikke øde. Nej, hvad laver jeg? Det er fordi, den er meget tæt på i forhold til det andet. Så kan det. Okay, jeg fik ikke den chance. Men så kommer der sikkert nogle. Hvad er du for en? Bone Sweet. Hvor langt væk er du? Okay, det var nok. En Bone Sweet, jeg tror ikke jeg. Okay, du vil gerne have et bær, så får du et bær. Sådan. Vi får bare den der. Whoopsie dup. Jeg håber, det var nok for dig. Sådan. Yes. Yeah.
en splinter ny Pokémon! Yeah! I Bones Sweet har jeg ikke fanget endnu. Nice, nice. Nu er den kommet ind i mit Pokédex. Yeah! Og sådan. Jeg ved et hyper, når jeg har fundet en, som jeg ikke har. Det er ikke så tit, fordi jeg næsten dengang spillede rigtig meget Pokémon dengang. Sådan. Der. Skal vi lige tage den her. Det er da længe siden, jeg har set dig. Sådan. Nice. Nice. Fedt. Fedt. Jeg ved ikke hvad. Jeg føler ligesom om det første gang, jeg var ude og fange Pokémoner. Så, ja. Jeg ved det ikke. Jeg kigger lige, hvor meget plads jeg har på min dårlige hul. Nå. Før så jeg kan have 10 Pokémon mere. Nej. Ikke så godt. Men jeg tror, jeg fjerner de her. Tror jeg. Dvabble lader jeg måske lige være. Swell lader jeg lige være. Magikarp. Ej, det er faktisk et lille på måske. Jeg ved det ikke. Der var en af opgaven også der. Hold da op. Jeg får lavet nogle opgaver for jer i dag. Sådan. Godt. Der var også en opgave med jeg kan ikke huske det. Jo, vi skal lige sige Slowpoke. Slowpoke. Der. Der er nogle opgaver, jeg skal for at udvikle. Ja, den der. Fang. Enten poison eller psykisk Pokémoner. Det kan godt være lidt svært, fordi det er ikke alt. Jeg ved ikke, om du er en Hvad er du? Du er en. Jamen, tag dig alligevel, for du kunne jo være en rigtig, rigtig god Pokémon. Så, ja. Det bliver rigtig nice. Jeg får helt kolde fingre af det her. Så går vi hen til de her Pokestops. Så lad mig vende tilbage til det. Så er jeg her igen. Og der er en generation 1 Caterpie. Fedt. Det er længe siden. Det er en klassiker, det her. Yes. Den skal vi lige have med for videoen. Det er en af de der opgaver, man skal. Så. Jeg skal lige se. Challenge. Vi fik noget der. Lad os se, hvad der er. Ja. Morgen vi får. Hvad fanden er du for? Hvad er du for en? Og hvorfor har man sådan en pokeball? Det har jeg sgu aldrig prøvet. Kan du ikke lige rykke dig tilbage igen? Fordi jeg ved, jeg er dårlig til at ramme der. Hvad sådan er du for en? Og pokeballen, det er fra Sun and Moon. Jamen, en splinter ny Pokémon! Yeah! Og den er prøvepål. Nice! Det skulle du ikke prøve før. Det er en af de der specielle, jeg har set den person før. Eller karakter. Det er noget, vist noget med de der Sun and Moon opgaver, jeg er i gang med. Så, ja. Prøvepål, og det er fra Ultra Beast, den her fra Pokémon. Ultra Sun and Ultra Moon, altså efterfølgeren af Sun and Moon til Nintendo 3DS. Det er sådan det var. Jeg har dem selv. Så ja. Så jeg har faktisk aldrig gennemført Ultra Moon eller Ultra Sun, men jeg har gennemført Sun and Moon og skaffet 100% til Pokédexen. Så ja, lad os gå videre. Hvad for nogle opgaver er det så? Complete 7 research task. Explore 10 km. Jeg har da glemt noget her. Jeg har da æg!
Okay, det er jeg ikke glemt. Jeg har 12 km æg. Wow. Det er de der specielle æg. Okay, jeg skal lige se et eller andet her. Okay, jeg har ikke så nok til at udknække dem alle sammen. Det kunne være fedt. Det kan være, at jeg skal investere lidt penge til at gøre det der. Hov, har vi swaddle igen? Det var godt dårligt kast, men håber det var nok. Håber det var nok. Nej, det var det ikke. Sådan. Vi skal i hvert fald lave 20 nice throws. Sådan nogle okay throws. Så er den tilbage. Og der har vi en af dem, jeg ikke har hovedet endnu. Så du, i knoldet hovedet. Sådan. Yes. Yes, yes, yes. Så har vi lige sådan en her. Ja. Og så tror jeg, at ved det, så vil jeg vende hjem og sortere alle mine Pokémoner. Og når jeg gør det, så vender jeg tilbage til, hvor jeg lige er klar til at udvikle dem. Så ja. What the... Lihong. Sådan er det for en. En Lihong. En splinter ny Pokémon. Yeah! Og det er en af de her nye Pokémon. Lihong. Punk. Og fedt. Det vi skal, det er lige at finde de der Pokémoner, som kan udvikle. Og der har jeg 160. Jeg skal se nummer. Der kan jeg udvikle. Ja, jeg skal lige finde de rigtige. Jeg tror, det var... Hvor er du henne? Kombi, der. Det kunne jeg udvikle. Men kan jeg gøre det nu? Ja, lad os gøre det. Kom så, Kombi. Vis din vilje, styrke. Yeah, en splinter ny Pokémon. Endnu en ny Pokémon. Og så var der vist en med. Ja, der. Jeg tror, jeg tager... For det var noget med... Der var en, der var rigtig tung. Og de siger faktisk, at den der tunge, er det faktisk de bedste. Så skal vi udvikle den. Så lad os gøre det. Ja, det gør vi. Kom så, dvæbe. Vis din lille fandstyrke. Krusel, en splinter ny Pokémon. Yeah! Og det var en af de tunge af dem, jeg fandt. Jeg ved faktisk ikke, om jeg lige skal... jeg ved ikke. Så tror jeg faktisk ikke, der var mere. For at være helt ærlig. Så... Yes. Fedt. Så rigtig mange udviklinger. Men nu vil jeg også slutte af. Så jeg vil sige tak, fordi I så den her video. Husk at like og følg mig, så I bliver del af Wakemans crew. Til vi ses igen. Hej hej.